Og så kan jeg sige velkommen til Tyre og Birgitte fra ComedyCrew.dk. Velkommen til. Tak. Tak. ComedyCrew.dk, hvad er det? Det er en undergrundsteatergruppe, som er udsprunget af Randers Egns Teaters teaterhold, som vi har lavet, fordi at vi har lyst til at udfordre os selv, lave noget spændende teater, se hvor mange forskellige grader af komikken, vi kan få lov at udforske med den her gruppe, som vi har lavet. Spændende teater? Det vil sige, at I kan ikke udfolde jer nok i en almindelig teatergruppe. Hvad gør den her lidt speciel? Den her teatergruppe er speciel, fordi det er vores. Det er noget, vi helt selv har lavet. Det er noget, vi var nogle mennesker, der mødte hinanden på Randers Egns Teaters teaterhold. Og så hinanden dybt i øjnene og sagde, skal vi ikke lave en teatergruppe, hvor vi selv bestemmer, hvad vi vil lave, selv bestemmer, hvordan vi vil arbejde, og det har vi så gjort. Hvor mange er I med i det her comedy crew? Vi er 6 skuespillere og en tekniker, som sætter noget lækkert lys, som får os til at se rigtig godt ud på scenen, ja, altså mere end vi gør til daglig. Hvad med sådan noget som økonomi og sådan noget til det her? Det virker jo ikke som noget, man får tilskud til og sådan ting. Hvordan hænger det sammen med sådan noget? Ja, det spørger vi også selv om. Nej. Det spørger vi faktisk os selv om. Ja. Men i år der har vi været så heldige, at vi har fået støtte fra Randers Kommune. Og sidste år der var vi støttet af Fonden Harmonien. Men ellers så fungerer det på den måde, at vi bruger de penge, vi tjener ind på billetsalget til en forestilling. De går så til næste års produktion. Okay, på den måde. Ja. Og så er det jo meget et con amore-projekt. Vi gør det, fordi vi elsker det og brænder for det. Og skal vi lige ligge en 25 øre i ny og næ, så gør vi det. Men et eller andet sted, så virker det også lidt som om, I er ikke så styret. Det er faktisk jer, der styrer, kan man sige. Ikke? Og det er måske det, der gør det så interessant, ikke? At man skal ikke bare falde ind i en eller anden rolle, der er nogen, der har ment, man skal lave. Altså det her, det er virkelig noget, som I alle sammen er enige om, ikke? Det er det. Det er vores projekt, og det er også os, der udfylder alle rollerne. Det vil sige, det er os, der står for at skaffe penge, plakater, PR, skrive stykkerne, skaffe instruktører, alt. Så det er også en erfaringsudvikling for os, hver gang vi laver et nyt projekt. Men jeg ved også, der er noget, I kalder take away, hvor I også laver lidt penge, ikke? Jo, men take away, det er vores lille sidegeschæft, kan vi kalde det, hvor vi tager ud og underholder til, festlige lejligheder. Hvor vi for eksempel, hvis vi får et opkald fra et par, der skal have, hvad skal vi sige, sølvbryllup for eksempel, så siger vi, jamen vi vil gerne komme og lave noget underholdning, men fortæl os noget om jer selv, og så interviewer vi dem, så får vi nogle gode anekdoter, og så ud fra det bestemmer vi, hvilket materiale vi har lyst til at komme og levere til deres fest, hvilke figurer vi skal have med, om det skal være en figur, en dame, der skriver en festsang, eller det skal være 2 politibetjente, eller hvad det skal være, men noget, som ligesom passer til den lejlighed. Så det er sådan skræddersyet underholdning, vi tager ud og leverer. Men de penge, de går så til ComedyCrew.dk, ikke? Ja, de går så til produktionen af forestillingen. Og der er i øvrigt også lige sige til lytterne, at man kan gå ind på ComedyCrew.dk, der kan man læse meget mere om ComedyCrew, og så er der også en Facebook-profil. Hvor spiller I hen? Vi spiller på Randers Egns Teater. Randers Egns Teater er nogle af vores trofaste støtter, som udover har bragt os sammen, er nogle dejlige mennesker, som giver os husly og hjerterum. Så der spiller vi igen for 4. forestilling. Og det er vi glade ved. Tak til Randers Egns Teater. Men hvor skal det her bringe jer hen? Hvad planer har I med det her projekt? Altså planen det er jo, at vi vil gerne fortsætte med at dygtiggøre os, fortsætte med at udfordre os selv, fortsætte med at opsætte nogle forestillinger, som flere og flere mennesker forhåbentlig får lyst til at se og finde ud af, at der rent faktisk også er noget spændende undergrundsteater i Randers, og der er en masse mennesker, som arbejder med de her ting, også selvom man måske ikke gør det som ens 9-4 job, men som virkelig gør det af hjertet og faktisk også skaber nogle forestillinger, der er værd at komme ind og se. Men hvor gode er I? Vi er brandgode, men en af formålet med Comedy Crew er også, at vi hele tiden dygtiggør os. Vi har et højt ambitionsniveau, som gør, at vi hele tiden stræber efter at udfordre os selv, og på den måde blive bedre og dygtigere. Og vi er blevet udfordret i den grad. Jamen, hvor dygtig er I? På en skala fra 1 til 10. Ja. Der skal altid være plads til forbedringer. 8,5. Okay. Men det her, det er ikke noget, alle de kan komme med i? Absolut ikke. Nej. I udvælger selv? Vi udvælger simpelthen, hvem vi har lyst til at arbejde sammen med, hvem vi synes kunne være nogle spændende og dygtige samarbejdspartnere, og hvem kan bidrage til gruppen. Nogen, som kan give noget til fællesskabet også, og nogen, som faktisk har noget at byde ind med. Nogen, som kan matche vores con amore, vores kærlighed til det, vi laver. Og den her con amore, den kommer jeg til at bruge på den nye forestilling, Tartuffe. Hvad handler den om? Jamen, Tartuffe, den handler om, hvor farligt det kan være, hvis man lukker uventede gæster ind i sit hjem, kan vi sige. Den handler om, hvor farligt det kan være, hvis man er stresset. Den handler om, hvor farligt det kan være, hvis man er så stresset, at man ikke lægger mærke til, hvad der sker rundt omkring en. En velhavende forretningskvinde, som lukker en stresscoach ind i sit hus, som måske ikke er helt det, hun giver sig ud for at være. Ho, ho. Men hvor kan man se de her forestillinger hen? Forestillingen spiller på Randers Egns Teater den 2. december kl. 19.30, den 3. december kl. 19.30 og den 4. december kl. 16.
Super. Og der plejer altid at være masser af mennesker. Det gør der. Og der er fuld knald på billetsalget, men der er altid plads til en til. Eller to. Og billetter, det er igennem comedycrew.dk, eller er det bare via Randers Egn Teater? Billetter fås via Randers Egn Teater. Jamen held og lykke med projektet, og tak fordi I kom forbi. Tak. Selv fordi, tak. Og tak fordi vi måtte komme.